Hej og velkommen til vores nye gaming-kanal. Jeg tror vi skal lave alt muligt sjov og gaming. Altså lige nu, så, hvis I kan se, så spiller jeg Happy Wheels. Det er jeg bare mega god til. Ikke også? Så tager jeg lige elevator. Halløj, mand. Ej, jeg sidder fast. Ryk dig! Her skal jeg sgu lige ind. Your little thing. Wow! Oh my god, man. Oh. No! Okay, jeg er død. Jeg er død, simpelthen. Så må vi gå ud og finde en ny. Hvor har vi den? Ja, vi prøver den her. Ved du, hvordan starter jeg? Oh my god. Oh shit. Jeg magter, jeg lever det. Det gik ikke så godt. Altså, vi skal prøve noget nyt. Ting går godt, så må man prøve noget nyt. Sådan er det. Lad os prøve den her. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Alt det her. Well, we can try. What the fuck? Holy shit, my guy is dead. No! Son, come back to me. Ja, det gik sgu ikke særlig godt, det der. Ej, det skal jeg virkelig lige prøve. Holy shit. Oh my god. Hvis det ikke bare er mig, så tror jeg virkelig, at der skal eller noget af den der vogn. Så det var sgu ikke så godt gjort af mig. Og nu giver jeg ind i den samme. Bum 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 bum. Skal vi tage den ned? Vi skal sgu da spille Super Mario, mand. Voila. Hey. Holy shit. Nej, jeg glemte at jeg kan. Det var sygt lavet. Det var det. Holy shit. No! Henrik. Ja. Okay. Oh no. My bone is dead. I don't. Holy shit. No. Ah, fuck. Okay, det gik sgu ikke så godt. Hvad har vi? Hvad har vi? Temple Run. Let's try it.
No, fuck. Don't eat me. Don't. I don't. I understand the risk. Don't eat me. Take the coin. Take the fucking coin, please. Okay, we are just trying again. What the fuck? Oh my god. Oh my god, så må jeg prøve igen. Hvad har vi? 3, 2, 1, stop. Rap battle. Bob. Lol. Epic. Hvad skal jeg, mand? Jeg kan sgu ikke finde ud af det. Oh my fucking god. That was so creepy. Let me see what I got. Limbo? What the fuck? Lad os prøve det. Se. Oh my god, det er sgu spooky. Det er... Holy! Holy shit. Oh my god, what is this? Holy! How creepy! Små børn, mand. Totalt creepy. Og forresten, velkommen til vores nye kanal. Mig og min ven Fulman har lavet. Vi laver sådan nogle totalt random ting, altså for sjov. Vi spiller for eksempel sådan nogle hardcore retos, hvor man starter med alle mulige penge. Så har vi vores eget hardcore. Og så spiller vi nogle gange PlayStation. Og så spiller vi også alle mulige for sjov spil, hvis vi har fundet nogle. Så ja, det gør vi. What the fuck? I don't wanna be dead. Please. Help me. Skal jeg lige på det der game? Okay, det skal vi nok ikke spille. Den allerøverste. Hvad med det her? Altså, og det ser vist ud til, at Fulman, en anden gamemarker, han er vist i gang med at lave en velkomstvideo. Han er godt nok lidt ny til det, men det klarer I nok. What? Like a pro. Oh shit, I don't know. Fuck. Okay. Oh my gosh. What the fuck is this? Ah, fuck. Help. God help.
Help me. Okay, shit, jeg ved sgu ikke helt, hvad der sker her, men det ligner sgu en rigtig Tarzan. Jeg tror sgu, min søster har spillet den her bane før. Men jeg bliver snart nødt til at afslutte videoen. Vi kan kun filme i et kvarter. Men ja, vi slutter måske lidt ind i dag. Oh my god. No, Ben, go back. Ben, go back. Holy shit. Okay. Oh shit. Holy shit. Holy shit. I win this game. Or not. Det var sgu ikke så godt, men vi ses vel snart. Ja. Vi kan se, her har jeg mit musikprogram. Ja. Skal lige se, om vi kan høre det. Som vi nok ikke kan. Men det var den her video for den der gang. Jeg håber I kunne lide videoen. Husk altid at I kan subscribe og alt det. Men det er så den her sang, der vil komme på afdelt på You know it. Bare inden men I får den her at høre, hvis I ser videoer. Vi ses. Ha' det godt.